Hej, velkommen til Skovstrik Podcast. Mit navn er Marie, og på Instagram kan du finde mig som Skovstrik. Jeg er super glad for, at du har lyst til at strikke hygge lidt med mig i dag. Og ja, jeg har et par færdige projekter, som jeg vil dele med jer. Så har jeg lidt... har jeg noget i gangværende? Ja, jeg har noget i gangværende. Og så har jeg noget fremtidigt projekt, som... som jeg lige vil dele med jer i dag. Lad os starte med det færdige, og også i dag potterware. Det er den her sweater, som hedder Sneflokke kommer vrimlende. Det er en, jeg teststrikkede for Susan Hansen, som også findes under Ulvedalen. Det er en sweater. No shit. Den her udgave, den er strikket ned fra op. Hun har også lavet en, eller hun er ved at lave en, som strikkes op fra ned. Lad mig lige rejse mig op. Den ser sådan her ud. Den har også lidt mønster på ærmerne. Og forhøjet nakke. Og jeg tror ikke, jeg kan få det hele. Den har lidt A-form. En lille smule. Går den lidt ud. Og ja, så har den det der enormt smukke bærestykke. Jeg mener, Susan har strikket sin i Let Lobby. Jeg har strikket min i håndværksgarn fra Hjelholt. Og der er jo super mange garnalternativer. Garnalternativer, det kommer jeg ind på lidt senere, fordi der er nemlig været et spørgsmål til det. Og det har jeg tænkt mig lige at så tage med her, når jeg lige kommer lidt længere hen i det her afsnit. Den her, for lige at gøre den færdig, så den her strikket ned fra op. Og ærmerne, de er sådan meget vige. Det er, man kan ikke rigtig fornemme det her, fordi da jeg havde strikket dem og var helt færdig med sweateren, så synes jeg simpelthen, at de var for store hernede, så jeg lavede lidt sweater surgery, skar ind her, og så gik jeg en størrelse ned, tror jeg, eller to størrelser ned, og strikkede det her igen på begge ærmerne. For jeg synes egentlig, det her, det passer mig godt. Det som, altså, den var noget bredere før. Og det passede mig ikke helt så godt. Den her, den er strikket med en drejet rib, hvor den er drejet både i ret og vrangmasker. Det giver en meget elastisk rib, men hvis det ikke havde været teststrik, så havde jeg altså snydt og ikke lavet drejet vrangmasker, fordi det er virkelig ikke min kop te. Det synes jeg godt nok. Det går langsomt, det er hårdt ved hænderne. Og jeg synes ikke, effekten af de drejede vrangmasker er så meget større. Men det smager behag, og heldigvis så kan vi jo selv vælge, hvad vi har lyst til at gøre. Ja, som sagt tror jeg, hun er ved at lave en op fra og ned. Og det man jo også kan gøre i det tilfælde, hvor man laver sådan en her. Jeg kan jo godt lide at lave den ned fra op, fordi så kan jeg strikke ærmerne først. Og så skal man ikke sidde og have hele sweateren, hvor ærmerne hænger ned fra, og det synes jeg bare er noget bøvl. På den her måde, så kan man strikke hver del for sig, ligesom. Det, som jeg tit gør, det er at strikke ærmerne herop til, så slår jeg midlertidigt op lige her under brystet, og så strikker et par centimeter op, så sætter jeg det hele sammen og strikker bærestykket op, og så mangler jeg så kun kroppen ned efter. Fordi så kan jeg bedre tilpasse både længde og krop. Både efter, hvor lang jeg vil have den, men også i forhold til, hvor meget garn jeg har. Det var vist det, jeg har at sige om den her. Men det er ikke det eneste færdige, jeg har, fordi leopoldsweateren, som jeg jo strikkede til min mand, han bad om en ny Let Lobby sweater, fordi han har bare brugt sin Ridari enormt meget, og den er ved at være lidt slidt. Den er også ved at være nogle år gammel. Jeg har lige repareret den anden albu, hans lederhul hernede, og jeg tror simpelthen, det er kontorskader på sweaterne. Den ene albu, den reparerede jeg for noget tid siden, og nu har jeg lige stoppet den anden. Men i Let Lobby, der kan man ikke rigtig se. Man kan sådan mærke det i starten, men efter lidt tid, så former det sig sådan ligesom igen, og så kan man ikke rigtig... Man kan sådan godt mærke, at det er lidt tykkere der, men det er altså ikke noget, der sådan... gør det store. Og rent udseende, så lægger man ikke mærke til det, synes jeg. Anyway, han ville så gerne have en, som kunne lynes op, fordi tit så er det lidt varmt at have sådan en hel sweater på.
Så vi gik i gang med at kigge i både den bog, der hedder Islandsk Strik. Ja, vi kiggede faktisk i alle de bøger, jeg har. Men den her saga-strik, den bliver rigtig, rigtig strikkesaga, den vil jeg rigtig, rigtig gerne strikke noget fra. Det er Tove Richter, der har skrevet den. Og her i, der finder vi Leopold sweateren et eller andet sted. Hvis jeg nu havde været rigtig, rigtig god, så havde jeg jo sat den her, det her bogmærke ind. Det siger vi alle sammen, når vi sidder her og leder efter opskrifter. Men det gør det ikke mindre rigtigt. Sådan gør det. Skal vi ikke? Nej. Det går. Ej, der var den. Den var lige her. Den ser sådan her ud i hendes udgave. Den er strikket i let lobby. Og den er strikket i den her rustfarve, som er ganske, ganske umulig at få fat i lige nu. Den kommer nok på lager igen snart, men lige nu der er den svær at få fat i. Så det er altså Leopold, som jeg, og jeg gik i gang med den i foråret en gang, fordi så tænkte jeg, så er den klar til efteråret. Og jeg var egentlig også færdig med at strikke den, men den skulle have den der lynlås i. Jeg klipper jo gerne en sweater op, og jeg syr gerne knap, eller jeg strikker gerne knapstolper. Men det der med at sy, det er altså ikke rigtig mig. Den her, den er syet i med hånden, fordi maskinen der er simpelthen ikke tryg ved, eller særlig gode venner med. Men det gik egentlig ganske fint. Det tog noget tid og noget koncentration, og så synes jeg også det der med, at lynlåsen er jo ikke elastisk, men det er strikket, det er sådan lidt med, at der skal man lige passe på, at man ikke får strikket for meget, fordi så kommer det til at bulke. Men man skal jo heller ikke lade være med lige og så få det glattet godt ud, fordi så kommer det jo til at så hive i. Ja, så kommer lynlåsen til at hive i strikket. Og det er jo heller ikke så godt. Så jeg viser den her. Den kommer til at se sådan her ud. Den er strikket i den her farve fra Let Loopy, som hedder Rough Sea. Og der er altså sådan en, som chancerer. Lige nu ser den meget grå ud, synes jeg. Den har også rigtig meget blåt og grønt i sig. Og alt efter hvad for en farve, så skifter den meget. Jeg kan lige prøve at se, om jeg skal skifte hernede af. Her nu har jeg bare lige sat lidt mindre lys på, og jeg bruger ringlight altid. Men så ser den mere grønlig ud. Så det er Leopold-sweateren. Jeg synes egentlig, at vi har fundet nogle rigtig, rigtig gode farver til den. Den gør det rigtig, rigtig godt i de her farver. Jeg valgte at klippe op selvfølgelig, og så valgte jeg simpelthen at lave en i-cord. En i-cord aflukning her på den opklippede. Fordi så ville den gemme lynlåsen lidt, og så har jeg syet lynlåsen i her. Herinde, lige inden for i-cord-kanten. Sådan at der ligesom var noget afslutning på den på den måde. Det som der er med den her. Jeg har så også syet sådan en belægningskant indenunder. Det er bare sådan en jeg ved faktisk ikke om det er en bomuldsbelægningskant. Nej, jeg tror det her det er en uldbelægningskant, som jeg bare har klippet til. Det som der er, det er at den er egentlig, det ser egentlig godt nok ud. Men når man har sådan to sider og noget mønster, der gerne skulle passe sammen, så det, der generer mig enormt meget, det er selvfølgelig den her nede. At den her lige er lidt højere oppe. Og det er den i virkeligheden ikke, men eller jo, det er den jo i virkeligheden. Det er bare lige lynlåsen. Det er ikke noget, man nogensinde ser. Og hernede, der passer skidtet jo igen. Men lige der, der har den lige et lille problem. Den kan jeg jo redde ved lige at så gå ind og lige lave et lille lave en lille maske eller sådan duplikere en maske henover det der er strikket. I ved hvad jeg mener. Jeg tager det lysgarn og så lige laver ud over det mørke og så bliver den lige lidt, så kommer den lige lidt længere ned og så passer skidtet sammen igen. Men sådan er der noget sweater surgery i det. Den har også en forhøjet nakke, og det synes jeg altså fungerer rigtig, rigtig godt.
den her sweater, den er i rigtig, rigtig høj kurs med manden, og den er meget, meget svær at få fingre i. Så det er ret godt klaret, at jeg har kunnet få fat i den til at vise den her på podcasten. Jeg har snedet mig ned og taget den, og jeg ved ikke, om han render rundt og leder efter den. Men den er lige lagt væk nu her for ham, fordi jeg ville altså lige have den med. Det var det færdige. Så er der jo den her sammenstrik, Misses slumre et træ. Misses slumre tæppe 2022, som Kirsten Nitten Colors og Dorte lige en omgang mere har gang i. Og det kommer så selvfølgelig alle de her minier fra julekalenderen, Matador julekalenderen fra Birk & Berg. Jeg har valgt ikke at strikke i de minier her, fordi de skal bruges til noget andet, tænker jeg. Og lige nu der er det ikke dem, der taler til mig, at de skal bruges. Så det bliver de så ikke. Men jeg har jo så fundet noget garn fra en tidligere julekalender, som er noget fra Hildes Vugge, og jeg kan ikke huske, hvad det er for noget, om det er noget sølje eller et eller andet. Det er i hvert fald noget, jeg mener, at det løber de der 350 meter per 100 gram, cirka. Så, og jeg har tænkt mig, at jeg laver firkantede lapper, og jeg ved ikke, hvordan det skal syes sammen endnu. Men jeg har noget super soft fra Holst, som er sådan antracitgrå, og det kunne jeg godt lave kanter med. Det er der ikke med her i første omgang. Det tænker jeg faktisk, at jeg vil strikke noget op og lave noget kant på. Det ved jeg ikke helt, hvordan jeg gør nu. Det må vi lige se. Jeg havde lavet første lap i sidste afsnit, og jeg er færdig med anden lap. Og jeg har faktisk tænkt mig, for ligesom at holde mig lidt oppe på det her, for måske også at hjælpe dig lidt på vej, at vise lapperne hver gang jeg podcaster, for at ligesom holde mig op på, at jeg har lavet de lapper, jeg gerne skulle nå. Sådan i løbet af året. Den her lap, det er jo sådan en, jeg synes, den ser vildt flot ud, strikket op. Den er, jeg ville jo egentlig strikke i dobbelt perlerib. Det glemte jeg så. Så den her, den er strikket i, nej, dobbelt perlerib. Nu siger jeg det igen. Jeg ville egentlig have strikket den i dobbelt perlestrik, som den her. Det blev det ikke. Det blev helt almindelig perlestrik, fordi jeg glemte, det skulle være dobbelt. Og so be it, jeg kunne nok også faktisk godt finde på at lave nogen med noget andet mønster på, fordi gør det noget, at lapperne ikke er helt lige store? Ikke for min skyld, fordi jeg har jo ikke lavet de der sorte kanter rundt, og jeg kan jo bare lege med kanterne. Altså, men de her, de er jo, altså hvis jeg strækker den her lidt, så er de jo præcis lige store. Jeg vasker de her undervejs, og jeg har bare tænkt mig at vaske dem, og så bare lægge dem ud, mens de er våde, og så lade dem tørre, fordi så er de ligesom, så er de ligesom klar til at blive syet sammen. Men jeg venter lige til at have tre eller fire lapper, fordi jeg gider ikke gøre det med en. Ja. Så det er progress på Misses slumretæppe 2022. Og så har jeg faktisk tænkt mig, at vi lige sammen finder den, det fed, minifed, der skal bruges næste gang. Krukken med minifed. Og der kunne man ligesom se, at jeg bruger ringlight her. Bingo. Og det er den her, der er den næste, der skal bruges. Det er sådan rød med noget sort i. Det er en, jeg selv har varet. Et legeeksperiment. Fordi jeg kan godt lide rød og sort. Så det var noget af det fri leg. Så. Det her er det næste, jeg strikker. Og så må vi se, om jeg husker, at det er dobbelt perlerib, eller om det bare bliver perlestrik. Nej, hold nu op, Marie. Dobbelt perlestrik, eller om det bare bliver perlestrik. Jeg har fundet ud af, at det er super godt. Min mand putter typisk børnene, men det her det er et super godt lidt strik, imens de skal falde i søvn. For der er ikke så mange masker. Jeg slår 43 masker op, og så er det bare frem og tilbage. Og det er super godt, når man sidder og putter, fordi man kan næsten lige nå en række hver gang, og så bliver der kaldt, jeg skal have noget vand, eller mit vand er for gammelt, eller hvad der nu bliver kaldt. Så er det meget fint, at man lige kan lægge det fra sig igen, og nå en pind i nyerne af. Jeg er ikke lige så hurtig som Kirsten til at lave de her lapper. Det er jeg altså ikke. De tager noget tid for mig, men lidt og lidt giver jo også en lap ad gangen.
Så hold mig op på, at der kommer en ny lap næste gang, så jeg ikke kommer bagud med den her fra start. Det var noget igangværende. Så har jeg noget igangværende mere, og det er den her hat fra Isolde. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder lige nu. Jeg skriver det her nedenunder. Det er den her hat, som jeg var vældig begejstret for. Den strikkes op fra og ned, og jeg havde en rest håndværksgarn efter den her, og min mand trænger sådan til en hat, til når han er ude og vintervade. Og så tænkte jeg, perfekt. Så havde jeg fundet den her opskrift, fordi jeg så Scandia, som havde strikket den her. Helt genialt, strikket op fra og ned. Bum, så kunne man ligesom tilpasse størrelsen. Det har så vist sig, at for mig der er det sværere at tilpasse en størrelse, end det burde være. Først havde jeg simpelthen fået lavet den alt for stor. Den var jo simpelthen, altså, der kunne være 2 hoveder i den. Den her, den er altså også blevet pænt stor. Nu har jeg knold i dag, og knolden kan sagtens være i den, og så er den stadigvæk for stor. Ja, den kommer til at have en foldet kant her. Jeg gider ikke til at travle hele op. Det jeg kommer til at gøre ved den her, det er, at jeg strikker den færdig. Og jeg har ikke nok til at strikke den færdig med i min rest her, for I kan se, det her det er det, jeg har tilbage. Men jeg har en rest af den her grå, som jeg har brugt til kontrast her. Og den kommer til at være den nederste del af den her. Jeg, som sagt, kommer ikke til at hive den her op. Jeg strikker den færdig. Og hvis den bliver for stor til ham, så kan jeg selv bruge den, fordi jeg har typisk mit hår i en knold, og så er det fint, at den kan komme udenover. Eller så kunne jeg godt finde på at folde den op, lige sætte en lille elastik i, inde i opsmøget. Eller også så, og det tror jeg faktisk er det første, jeg prøver, lige at mishandle den lidt i vask, og se om den lige trækker sig lidt sammen. Det kunne godt tænke sig, at den gør det, for det er jo en ren uldgarn, som jeg tror, jeg godt kan genere lidt på den måde. Og jeg sagde jo, at det her med at strikke huer op fra ned, det var i hvert fald ikke sidste gang, jeg gjorde det. Det er det heller ikke. Men jeg kan godt se, at det der med at starte ned fra op, det også har giver god mening. Fordi man ligesom får hovedomkredsen som det første. Så kommer vi til et fremtidigt projekt. Og det er, jeg sidder lige og kigger efter det. Her var den. Det er fordi, der starter et samstrik på den model, der hedder Ørifæ. Det er Helle Pachter og Maja Traktor Lady, som starter den. Jeg talte også om den sidste gang, mener jeg. Og her er den. Skiflot model, som har lidt netop sådan en høj hals, ligesom min Senja har, og den er altså helt vild med sådan en høj hals. Jeg synes bare, det er så varmt og dejligt. Og man kan sige, i de her tider, hvor varme og el og alting bliver så dyrt, så kan det godt være, at vi skal til at bruge nogle flere strikket trøjer. Det kan jo i hvert fald være, hvor os strikker os nye undskyldning til at strikke ekstra meget. Og man skal jo ligesom gribe enhver mulighed for at promovere sit striktøj. Som original garn er den her strikket i Let Lobi. Og Maja og jeg, vi var en dag ude sammen med hendes svigerinde i den butik, der hedder Øfig og Co. Og det her, det er reklame, fordi vi fik rabat. Men der var vi ude og kigge på, hvad for nogle farvekombinationer, der kunne være til den her. Fordi der er jo sindssygt mange. Den originale der, den mener jeg strikket sådan nogenlunde sådan en farvekombination her. Nu er det en tove, jeg har heroppe, Sandnes tove. Og så en lidt lobby, den der 0005 her forneden. Men så nogenlunde den, eller også så er det en helt hvid, der er blevet brugt til. Men det er sådan en kombination. Det var ikke lige det, der talte til mig lige nu at strikke i. Jeg kiggede rigtig meget på, hvad der så kunne være interessant for mig at strikke i. Og der er altså den her, de to her, der hedder Mor og Golden Heather. Dem havde jeg virkelig lyst til at strikke ind i, men jeg er i tvivl om, kontrasten bliver for lille. Jeg skal helt sikkert strikke en sweater i dem her. Jeg har faktisk fundet ud af, at jeg har i mine rester af lidt lobby, der har jeg faktisk nok til en hel sweater i de her to farver. Hvor at
den mørke her bliver bundfarven, og den lyse bliver mønsterfarven. En anden flot kombination, som vi også stod derude med, den er sådan lidt fræk, den her, men den er ikke så klassisk, men jeg synes egentlig også, det er en enormt flot kombination, hvis man vil være lidt mere fræk. Så kan man selvfølgelig også sætte Golden Heather sammen med en sort. Det vil også give en flot en. En anden mulighed, det kunne være de her to. Jeg ved bare ikke helt, om jeg synes, de passer så godt sammen igen. I original udgaven af Ritari, der er de her brugt sammen. Men, og så er der en grå med også. Men jeg er ikke sikker på, at det lige er mig heller. Så er jeg endt i en helt anden grøft. Jeg er endt i de brune farver. Den her chokoladebrune, som jeg bare synes er enormt smuk. Og så er der sådan en ubestemmelig farve, som jeg faktisk ikke særlig godt kan lide. Men lige så snart den bliver sat sammen med andre farver, så er den faktisk rigtig, rigtig flot. Og de her to passer bare godt sammen. Og det bliver en meget varm ørefag sweater, jeg får ud af det her. Og det passer egentlig godt til mig at få de varmere farver på. Så det her, det bliver min ørefag igen. Undskyld, hvis jeg siger det helt forkert, fordi det er jo helt forfærdeligt, det der med det islandske. Det er jeg altså ikke, det er jeg altså ikke særlig god til. Når vi snakker ørefæ, fordi den havde på programmet, så er der jo altid mange, der spørger om garnalternativer. Og derfor så har jeg har sådan en liste her. Jeg har simpelthen lavet en liste over, hvad for nogle strikkefastheder hendes forskellige modeller kører i. For eksempel den her, hvor at det er 20 masker på 10 cm. Der er alle de modeller, hun har lavet, hvor det er 20 masker på 10 cm. 21 masker på 10 cm. 22 masker på 10 cm. Og hver gang der kommer en ny, så sætter man bare på dem her, fordi det er faktisk rart nogle gange, når jeg sidder med noget garn, og jeg så tænker, hvad for en kunne passe på, så kan jeg lige tage den her frem og så sige, nu vil jeg strikke en Jennifer Steingas, og så kan jeg se, hvad for nogen, der passer på de forskellige strikkefastheder. Der var en af jer, der spurgte til den, der hedder Avena. Af Jennifer Steingas. Jeg finder lige et billede. Her er et billede af Avena. Det er den her. Den er relativt ny. Og den er jo så kommet på min liste af strikkefastheder med 20 masker på 10 cm. Og når jeg så møder noget garn, som jeg tænker, det kunne være godt at strikke den her i, så skriver jeg nogle gange garnmuligheden op herover, eller så kører jeg sådan meget af de garner, som jeg kender. Men garnmuligheder til den her, det kunne være let lobby. For let lobby, den kan faktisk godt strikkes helt op til 22 masker på 10 cm. Så bliver det et meget tæt garn, og igen, så skal man jo hele tiden tænke på, vil jeg gerne have en, der er strikket meget tæt, som, altså den her, den er ret tæt, fordi det her, der er noget pelsuld, så det vokser, hvis man kan sige det sådan. Så den kan faktisk godt strikkes noget løsere, end hvad den ellers er opgivet til. Let lobien, den har jo en strikkefasthed, som nærmest kan spænde fra 14 masker på 10 cm, helt op til 22 masker på 10 cm. 14 masker på 10 cm, det vil nok ikke strikke mønsterstrik i, men det vil man sagtens sådan en som Felix Pullover har jeg strikket, og den har en løs strikkefasthed. Og den har jeg strikket let lobi. Det tror jeg faktisk måske også originale udgaven er. Det må du ikke hænge mig op på. Når man skal strikke noget med 20 masker på 10 cm, så synes jeg, at de garner, som løber omkring de 200 meter per 100 gram til 250 meter per 100 gram, passer rigtig, rigtig godt. Det kunne være håndværksgarnen, så bliver den noget tættere end den, jeg bruger her. Jeg synes, håndværksgarnen, den er 16-18 masker på 10 cm, er den god i, men 20 masker kan den også godt. Det bliver et lidt tættere stykke stof. Men en, der gør sig rigtig godt ved 20 masker på 10 cm, det er Holst Supersoft. Det er New Zealandsk lammeuld, som Guld har, eller Camilla Vad har, eller Birke Bager. Jeg tror også Møllers uld har den. Den der New Zealandske lammeuld, som løber om de 450 meter per 100 gram. Så kunne der også være Peruvian Highland Wool fra Filcolana. Og det kunne også være en totråd, altså at man brugte to tråde af Saga for Filcolana. Hvad har jeg mere skrevet på? To tråde Kavni kunne også godt gå.
Og jeg er sikker på, at der er andet. Jeg tænker umiddelbart også, at en Navia Trio kunne bruges. Jeg tænker, Drops Air, Drops Karisma kunne nok også bruges til den her. Nu bruger jeg ikke selv Drops Garner, så det må jeg altså ikke lige hænge mig op på. Plutolopi kunne måske også, eller det kunne helt sikkert bruges. Om det lige skulle være en eller to tråde, det ville jeg lige skulle lege mig lidt frem til. Det kunne være nogle muligheder i den her strikkefasthed på 20 mask på 10 cm. Mange garner, de kan jo bruges i sådan et interval, så derfor har jeg også, når jeg laver de her små sædler med noget strikkefasthed og til de forskellige modeller, så har jeg dem faktisk tit, hvor at jeg bare har dem bunket lidt sammen. Sådan at jeg kan, altså her for eksempel, den her sædel, den går fra 17,5 maske på 10 cm. Og så går den op til, skal lige se, 19 tror jeg. Ja, 19 masker på 10 cm. Jeg kunne også godt have sagt 20 masker på 10 cm, fordi det vil også, mange af de her, de kan også bruges 20 masker på 10 cm, stort set alle sammen. Og så har jeg simpelthen bare garnmulighederne siddende derude i siden. Nu kan jeg rigtig meget af, hvad for nogle garner jeg bruger, og jeg har sådan gentagende garner, jeg bruger, men hvis det er noget, som du tit sidder og har, lige, altså Jennifer Steingas, der sidder jeg tit og tænker, åh, hvad kunne jeg lige bruge her? Og der tænker jeg, hvis du nu har et yndlingsgarn, du kan måske have et superwash garn, DK garn, som løber de der 215-20 meter per 100 gram, eller sådan noget i den stil, ikke også? Så kunne man jo godt lave sådan lige nogle sædler med det her, det synes jeg er rigtig godt til den her strikkefasthed. Det kunne også være, at du gerne vil strikke noget med mohair i, så lige skriv ned, hvad for nogle strikkefastheder du synes, det passer ved. Det kunne være en idé, hvis du nogle gange sidder og finder en model, som du rigtig gerne vil strikke, men du føler dig lidt idéforladt i forhold til, hvad for noget garn du kunne strikke den i. Alternativt, så kan man også altid gå ind i en garnforretning, der er jeg sikker på, at de har rigtig, rigtig mange forslag. Når jeg det der med, at garn kan have den kan spænde vidt, Rauma Finul, eller Tove Sandnes, eller Navia Duo, eller mange andre, de kan jo bruges. Altså, jeg synes, de kan sagtens, Finul og Duo og Tove i hvert fald, dem strikker jeg gerne ved en 22 masker på 10 cm, og jeg strikker dem også gerne ved en 27 masker på 10 cm. 26-27, det kan de sagtens. New Zealands glamul også, den kan sagtens strikkes ved 28 masker på 10 cm, men den kan også strikkes ved 22 masker på 10 cm. Når jeg skal under de 22 masker på 10 cm ved New Zealands glamul, så tager jeg to tråde, og så kan den igen bruges. Ergo, et af mine favoritgarner. Men det samme kan man sige om sådan en som Hjelholdt Pelshuld. Den kan jo også, den tynde af dem, som løber de der 400 meter per 10, per 100 gram, den kan også sagtens bruges til 24-26 masker på 10 cm, og ned til de der 22 masker på 10 cm, og så holde to tråde, så kan du bruge dem fra 20 masker på 10 cm og ned efter. Det var lidt om garnalternativer, og som sagt, så er der lige en orifæ, som kommer på pindene her, inden alt for det her i slutningen af januar. Det var vist det, jeg havde for den her gang. Jeg håber, du har kunnet lide at se med, og jeg håber, du har lyst til at se med igen næste gang. Kan du have det rigtig godt, til vi ses igen. Hej hej.